Hej. Jamen, jeg vil lige give jer rundturen for hotellet her. Eller det er jo ikke et hotel, det er en bungalow. Jeg deler den sammen med Jan, han sover der. Og jeg har fået dobbeltsengen med myggenet og hele svineriet, som jeg så ikke kan finde ud af at, ja, at slå ud. Så det er blevet droppet. Så er der toilet og et lille skab. Men det jeg sådan set vil vise jer, det er sådan set mere udenfor. Fordi der er sådan en lille sædeplads her, og så er der en trappe ned her. Så jeg vil sådan set bare vise jer, at vi har, for det første så har vi får i forhaven her. Men jeg vil vise jer, det fedeste det er nemlig, at der er ikke så langt til vandet. Jeg vil selvfølgelig lige vise jer her, der er en af de lokale og hans hund. Og vise jer bungalowen her, den står på. Jeg ved faktisk ikke, om der kommer vand herop til. Men de har nogle ret søde hunde det her sted. Men det jeg vil vise jer, det er, at hvis man tager den her lille sti forbi forne, og faktisk så er receptionen deroppe, jeg ved ikke, om I kan se, men den er deroppe. Nok om det. Ned til vandet. Du kan se, der er cirka sådan en lille gåtur her. Med et lille sving, og så kommer man ud her. I kan allerede skimpe det igennem buskaget her. Der er en badebro. Og når man så kommer ud på den, så er man ligesom, ja, så er man ligesom ude ved floden, hvor man kan tage sig en dukkert. Og det tror jeg faktisk jeg vil gøre nu, så jeg tror jeg tager en dukkert.